det bedste, jeg ved. Og der er to ting, du skal vide med jakker. De skal være for små. Ja, den er for lille, mor. Det ved jeg godt. Også selvom du har lille barn. Jeg har stort barn i øjeblikket. Du kan se, jeg lukker ikke min jakke. Hvis du er typen, der gerne vil lukke din jakke, ja, så skal den selvfølgelig kunne knappe. Men så skal det stadigvæk kun kunne knappe én knap. Lige nu kan jeg ikke. Min jakke er altid for små. Det, der er vigtigt for mig, det er, at den passer på skuldrene. Og det allervigtigste, det er, at ærmerne er stramme. Hvis du bliver ved med at prøve blæser, og du ikke kan forstå, hvorfor at du føler, at du ligner en revisor, eller en, der arbejder inden for kommunen, så er det, fordi ærmerne er for store. Så ligner man lige pludselig en stor, tyk revisor. Ja, undskyld revisor, ikke? Så meget vigtigt. God taljering. Ikke kunne lukke. Masser af talje. Og først og fremmest stramme, lange ærmer. Jeg viser det lige en anden. Fordi det er også rigtig vigtigt, at du prøver at bruge farver. Nu var jeg havde en blå på. Nu tager jeg sådan en østers farve på. Og ja. Ja, den er for lille. Men kig på skuldrene. Det handler om. Skulderpuderne sidder lige præcis der, hvor de skal. De skal ikke gå ud over. De skal ikke gå længere ind. De skal simpelthen sidde lige der. Og igen, det her ærme går endda lidt ud her, men det sidder stadigvæk til at parme. Det giver en rigtig fin taljering. Og den her farve, jakke, østersfarvet, beige, creme, er altid pænt sammen med hvidt. Så hvis du trænger til et løft i din arbejdsgarderobe, eller du bare vil se cool ud en fredag aften, så prøv at købe nogle flere blæser. Men husk det, stramme ærmer, og helst lidt for lille, så når du ikke knapper knappen, så viser du stadig den talje, du enten har eller får. Is it a miracle, Lord?